Halløj, folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som der er Mr. Forsing, og det er ham, som der er Blue Enquet. Det er så mig, og velkommen til min YouTube-kanal, jer der ser med hos mig. Jeg er Blue Enquet / Nathan.dk, og nu vil Molly fortælle, hvad det er, vi laver. Yes, det er noget Hearthstone. Det er Hearthstone. Det er Hearthstone, og det er det bare. Det er et, sådan, hvad vi kan kalde det, et kortspil baseret på Warcraft-historie. Og det er pisse meget chilleren, og Martin og mig, vi har længe snakket om at lave noget sammen igen. Det er fandme ved at være lang tid siden. Ja, det er også, ja. Så det vi er fandme... Ja, så vi tænkte, der er 9 classes. Så hvorfor ikke lave 9 episoder med heads up, altså hvor vi begge to spiller Warrior, begge to spiller Shaman og Rogue osv. osv. med basic cards, og så håber vi på, at I vil få noget god underholdning ud af det, og vi vil få det pisse sjovt med at spille det. Lige præcis. Jeps, skal vi ikke bare komme i gang? Jo. Jeg vælger Warrior. Det har jeg også gjort. Super duper. Lad os komme i gang. Whoop fucking whoop. Skinkedyr. Nej, de skinkedyr. Hvad er historien med det skinkedyr? Jamen det er faktisk sådan en lille ting, mig og min fætter vi har. Det er, men alt det kan du sige enten skinkehest eller skinkedyr til. Skinkehest og skinkedyr. Det er det nye. Det er det nye. Det er det nye, det er det vi unge vil have. I unge vil have, wow. Nå, det er vist dig der er først, tror jeg. Ja. Jamen. Men jeg har ikke noget at lægge på banen, det svager. Det var da dejligt. Og lave op. Nu bliver det spændende. Nu lige få den der. Boom! Wow, pas dog på, at du ikke slår mig ned med ham der. det er jo ligesom det, spillet går ud på, Martin. For wow. Satan. Wow, what? Wow. Så gør jeg da også bare det samme. Ej, så har du også sådan en, din frækker. Ja, satan. Nå. Ja. Nå. Er der nogen, der... Skal man lige... Gør bare sådan der. Og I vil, hvis det er sådan, I ser fra min skærm af, så vil I se tusinder af misplays. Altså, de er helt åndssvagt. Nogle gange så tænker man bare ikke om, så spiller jeg bare noget. Og det er også det, der gør, at jeg taber så meget, som jeg gør. Hvad med dig, Martin? Har du det også med at handle over i? Jeg har det med at være god til det der med at tabe. Altså, det er min stærke side i det her spil. Ja. Jamen, det er da også meget fedt. Jo, det er stille og roligt. Jeg spiller ikke for at være god. Nej. Fordi det bliver aldrig. Sådan. Nej, det gør du ikke. Eller for at hygge mig. Ja, så gør jeg et eller andet her. Så. Bum. Så har du godt nok én derude. Det er jo lidt noget skidt. Ja. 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 Det hvis nu gør sådan der. Føj. Den kan jeg ikke lide, den der. Aha. Det var noget lort. Ej, kan du mere? Hvad? Og så lige sådan en der også. Wow, 7! Shit, mand! Jeg kan ikke angribe dig. Det var da dejligt. Hvorfor lukkede den igen? Så må jeg hellere gøre sådan der. Nu har jeg ikke lige tabt min, vel? Nej, der har du ikke en dukket op nu. Der. Okay. Jeg troede fandme nede med lige, jeg havde dumt mig der. Ja. Den har, nå, det er rigtigt, den har 7 i liv, den der. Ja, den er gal. Den er fandme gal. Den er fandme nemme gal. Nu kan jeg selvfølgelig ikke huske, om din champion han kan angribe min champion. Nej, det kan han ikke. Nej, ikke når du har ham derude. Det var da dejligt. Men han er gal. Han er rigtig gal. Han er rigtig gal. Se, hvad jeg har her. Ja. Nå, Molly, hvad bliver trækket? Jamen, jeg sidder lige og... Sidder du og tænker? Jeg sidder lige og tænker, ikke? Det skal du passe på med, at du kunne gå hen og blive kloge. Jamen, det var det. Ja. Ved du hvad? Ej, vi smider den der ud. Og så sidder vi den der over. Nå. Ja. Ja, ja. Det gør vi nemlig. Gør jeg sådan der?
Det gjorde ondt. Puh, det kan du sagt ikke. Det kan du sagt ikke være bekendt din hesteskinke. Ej, så bliver du ved med det der. Boom, mand, det gjorde ondt. Satan, du fører stort lige nu. Ja, det er da jo mere held end forstand, det her. Ja. Du er også lidt heldig. Kom nu. Bliver du færdig? Jeg tager ikke mere. Tur. Ja, det var da dejligt. Han er gal. Au! Olle, det var mit gode kort. Det var sagt mors mening. Det var fandme da nemme at ikke være bekendt, det der. Ej, det var ikke min... Nå, ja, fuck det. Åh ja, det var da ikke så skidt. Hvad fanden? Molly dog. Ja, så blev der sgu lige hovedrengøring der. Hvad? Hvad er det dog, du laver? Jamen, jeg sidder lige og spiller noget kortspil. Hvor mange har du lige af dem der? Jeg har bare været heldig med mit dæk. Bare armer op og alt muligt, altså. Ja. Det er jo vældig. Det er vældig vigtigt. Prøv lige den der. Wow. Hvad sker så, hvis jeg tager den der? Tak. Nej, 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 nej. Jeg gør det, Molly. 2. Fik kun mit skjold. Og nu angriber du min hero. Det er jeg ikke så glad for. Det går pisse godt lige nu. Det er jeg slet ikke glad for, det er der, Molly. Jo, det er ski nice. Den der. Au, det gjorde ondt. Wow. Må han så igen, eller hvad? Nej, det tror jeg ikke, han må. Han tager over vist. Jamen, det er bare fordi, du giver den shard, eller charge, du med det. Ja, men han er gal. Han er gal. Det er der mange, der er. Han er meget gal nu. Kom så, Molly. Du kan godt. Så tager lige den der. Og så tager vi den der. Og så tager vi... Bum, mand! Jo! Det kan ikke være ret i det der. Det går sgu da meget godt. Tazdingo! Har de sådan en taunt der? Hvad fanden vil du da ind? Destroy! Ej! Hvorfor? Destroy! Hvor satan! Hvad er det? Hvad er det? Ah, hej! Jeg vil bare lige have et supermonster, bare én gang. Det gør sat mundt det der. Nå, men det bliver da spændende det her. Wow, hold! Så er du bare sådan en økse og alt muligt. Hvor du ulækker, Molly. Ej, jeg kan ikke engang få ham slået ned, jo. Det er noget pis, det her. Det er noget pis, det her. Molly. Nu synes jeg lige, du går til makronerne derovre. Nej, fordi du... Det er noget lort, det her. Det er noget lort. Det er noget pis. Det er noget møg. Ja, hvad fanden. Nu dør jeg. Wow. Hvorfor brugte du ikke den på min hero i stedet for? Oh, wow. Nu har jeg faktisk... Nu har jeg faktisk en chance for at vinde nu. Wow. Det var med vilje. Nå, det var med vanilje. Ja, det var rigtig meget med vanilje. Det er bare fordi, at... Ja. Det var med vanilje. Ja.
Nej. Jamen altså, det er da tæt alligevel. Og så bare så langt fra, ikke? Og så bare så langt fra. Altså, nu får du noget godt damage her. Hele 3-6 stykker, mand. For satan. Ja. Jeg skal da ikke gå ned på husdyr. Nej. For satan. Prøv at se, du har da også... du har da masser ude, det har jeg, ikke? Så det er faktisk, du fører, faktisk, vil jeg sige. Jamen, ham der, han er jo ikke sjov. Han er ikke sjov. Ej, der er... Der er stinke! Ej, ikke sådan en der. Vil du derind? Puh, ja. Ja, nu er han gal. Ja, det kan jeg se. Nej. Arme for satan, da. Boom. Så wow. Vendte det hele simpelthen. Wow. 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 Yeah. En Murloc Raider. Yay! Sæt, der bliver bare armoret op nu. Er du der vimmer? Jamen, jeg har jo næsten ikke gået liv, jo, så det er jo nødvendigt. Ej, de er altså ikke sjove, dem der. Jo, det er udmærket. De er slet ikke sjove. Altså to. Ja, man! Ja! Fuck, man, det kommer... Hvor mange kort? Vi har 13 kort tilbage. Det bliver en lang kamp, det her. Det bliver en meget lang kamp, det her. Det kunne godt være, at vi skulle tage to forskellige champs, måske. Ja. Ja. Jeg ved det ikke. For det er jo det samme kort som sådan, jo. Ja, og dog. Man har jo nogle specielle kort til hvert dæk, jo. Ja. Det er under lort, det her. Au. Så er jeg to. Wow. Yeah. Det kan jeg godt lide. Ja, man. Ej, ikke den tårn. Den holder du. Det er jo ikke sjov mere. Jamen, jeg bliver nødt til det. Hvad gør man egentlig, når man ikke har flere kort tilbage? Så begynder man at miste liv og alt muligt. Jamen, så er det jo ikke sjov. Nej, det er det nemlig ikke. Fucking kortespil. Eller. Ah, den er ikke sjov, den der, Molle. Nå jo, det var mærket. Den er ikke sjov. Nu synes jeg lige, vi slapper lidt af her. Det går da meget godt. Nej. Hvad er det for nogle lortekort? Ah. Wow. Hvad er det for nogle lort? Displays, man. Fuck, noget skidt lort. Ej. Nej. Det var helt ondt at se på. Oh, jeg synes nu, det er meget godt. Jeg synes heller... slet ikke, det er sjovt, det her. Ej, du har satme også fået mange lort. Wow! Okay! Det var da vist godt, jeg ikke fik gjort den sætning sådan helt værdig. Hold da helt kæft, mand. Nå. Jeg ved ikke, du prøver at sige mig det. Hyg dig. Hvad? Hyg dig. Ah, fuck nu af, mand. Fuck nu af, nu skulle jeg lige være heldig, og så kommer du lige med ham der. Bum! Der er stingel! Ej, hold! Det var ikke sjovt, det der. Jeg synes nu, det er meget sjovt. Jamen, det synes du vel. Bælle mig, fortæl lige. Oh. Den er grov. Hey, jeg har et kort mere end dig tilbage i min dæk. Ja. Nej, det vil jeg ikke. Bum. Og det. Ej, hvad er det for noget? Det er jo, det er jo noget, det er jo noget skidt det der. Bum. Og så døing, man. Shit, det gjorde nade. Han er grov. Det her, det har været en meget spændende kamp. Jeg har aldrig prøvet noget lignende. Nej. Puh.
Puha! Ej! Nej! Det kører bare. Ej, ikke min! Ikke sådan en der! Hvad er det der for noget? Alle mine tårnkort, de har bare ligget i bunden af mit dæk, mand! Hvad er det for noget lort? Ja, man! Ja. Hvor mange kort har vi lige tilbage, mand? 6? Ja. Yeah. Hey! Ui! Og så sådan en der, wow, hold! Ja, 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 ja. For satan! Herregro. Værsgo. Nej, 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 nej. Så for satan. Nå. Au, for satan. Jaut! Du bliver nødt til at få noget af det armor, det her er der. Nu er det ikke for sjov mere. Armor for helvede. Nej! Wow. Ved du hvorfor? Boom. Ja, okay, det er så i orden. Shit, man. Ja. These place. Det må være det for nogle kort, du har deroppe. Jeg synes, du har 2 på hånden. Det er noget lort, det her. Du har 3 kort tilbage, det har jeg også. Puha. Jeg har ikke så meget, vi kan gøre mere. Nej, det er der nemlig ikke. Det er noget skidt. Jamen for helvede. Ej, nu stopper du også med den der. Nej. Det er nice. Nej, det er ikke nice. Det er nisle. Og snisseldissel. Nasseldissel. Og wiggle, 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 wiggle. Og wiggle, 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 wiggle. Er der flere af dem? Åbenbart. Bum. Ah, Molle. Nu synes jeg, det begynder at blive faretruende, det der. Au. Au. Så for satan, 1 kort tilbage, mine damer og herrer. For satan. Au, det gjorde ondt. Ja, men jeg blev nødt til at være heldig her, ikke? I'm out of cards. I holder alle sammen med mig derude. Ja, det gør de vel. Ej, nej. Au. Bum. Nu er det spændende. Nu begynder vi nemlig at miste liv hver gang, at vi ikke har kort. Satan, du har der mange af dem der! Ej, det kan sgu da godt være, du går hen og vinder nu. Det håber jeg da ikke. Shit, man. Ja! Du går hen og vinder nu, tror jeg. Jeg tvivler. Jeg ved det ikke. Nu tager jeg en i damage. Fatigue, take one damage. Hvad? Man kan jo bare blive ved med den der, jo. Okay, ej, jeg har bygget alt for meget armor til du kan gøre noget, tror jeg. Ja. Okay, vi kan så blive ved med 2 der, men ja, den bliver jo større og større, den der fatigue hver gang. Sådan. Take 2 damage. Oh, fuck, man. Ej, lad være med det der. Det går ondt. nu tager vi 3 damage. Ja. Den er ikke sjov, den her, da. Jeg tror, du dør næste gang. Du dør næste gang. Åh, au,
au. Det bliver tæt, det her, mand. Nej, øj. Jeg dør. Jeg dør. Nej. Åh, oh, det er close. Jeg når dø. Ja, Mr. Bowsing. Sådan. Okay, jeg tror, vi tager hver vores klasse næste gang. Ja, skal vi ikke gøre det? Men i hvert fald, til dig derude, tusind tak, fordi du gider se med. Og husk nu at like de her videoer, hvis det er noget, I godt kan lide. Og husk at subscribe på Blue Uncut, hvis I ikke allerede har gjort det. Og subscribe på Molly, hvis det har I godt nok gjort. Det håber jeg da. Men subscribe derpå, hvis I ikke har gjort det, og smid en kommentar på videoen. Yes, og så ses vi indtil næste gang, folkens. Hej hej. Blue Uncut, over and out. Hej hej.